Hej, mit navn er Martin fra firmaet Decon Mobility. I dag så vil jeg gerne vise kombinationen af Josi Visme joggeren sammen med eDrive motor, der sidder her i hjulet. Josi Visme joggeren er nok en af de mest stabile og bedste joggere, der er på markedet, og også en af dem, man kan tage mest vægt. Den fås i 3 forskellige størrelser. Den fås i en small, medium og en large. Og det er lidt efter, hvor stor en person, der sidder i den. En small model, der har du en person, der er ca. 105 cm op til 145. Medium modellen, som I ser her, det er en person, der er fra 125 og op til 165 cm. Og large modellen, det er, hvis du har en person fra ca. 150 og op til 185 cm. Så det er i forhold til, hvilke personer, der kan bruge den, og du har en brugervægt på op til 85 kg. Selve joggeren, som vi har her, hvis vi starter ude foran, så har du næsehjulet, og næsehjulet, det kan dreje. Sådan til, når du drejer med joggeren, så drejer hjulet med, så det ikke skaber modstand. Det kan man pille af ved lige at sådan løsne en pæl her. Så kan man faktisk få et beslag, som man kan sætte op og kombinere sammen med en cykel. Så man kan faktisk bruge den som sådan en cykelanhænger, hvor der også kan sidde en person i, mens man er ude at cykle. Og det er egentlig også skidesmart. Jeg sætter lige det her på igen. Sådan der. Hvis vi kører videre heroppe forfra, så er der en fodstøtte eller fodstopper i forhold til, hvor lang er den person, der sidder i. Så den kan man sætte i, og så kan man have den i forskellige længder, alt efter hvor lange ben man har. I forhold til sædet, der får man forskellige sæder, man kan forskellige indsatser i forhold til, hvor meget stabilitet, hvor meget støtte har den person behov for, der sidder i stolen. Det her, det er bare sådan helt standard. Jeg drejer den lige lidt, så I bedre kan se. Sådan her. Standard sæde, der kan man få op ad ryggen her med sidebeskytter, hvis man skal have noget mere stabilitet. Man kan også i forhold til bespænding, altså blive spændt fast i den, det kan man også justere op og ned, alt efter hvad kropshøjden er. Så er der nakkestøtten heroppe. Den her, det er bare helt standard. Der kan man også få, så der er beskytter rundt om siden, alt afhængig af, hvad man har behov for. Selve sædevinklen, den kan man nemlig også justere. Der er lige en pæl her om bagved, som jeg lige tager løsner her. Så kan man enten komme helt op og sidde, så man er mest ret op, og så er man med i alt, hvad der sker rundt om. Hvis man har behov for lidt mere at slappe af og komme ned og ligge, så lænder vi det tilbage. Jeg låser den lige. Og så kan man lægge sådan der. Man kan faktisk også ved at trykke på 2 knapper herinde, justere selve ryggen lidt mere, alt efter hvor meget man gerne vil ned og ligge. Hvis vi går lidt længere op herop til kalechen, den kan man få lave i forskellige længder, alt efter hvor meget den skal ind og beskytte for. Lige nu, der kan den beskytte både for sol og regn selvfølgelig, men man kan også gå ind og lave det her lille rum, hvis den person, der sidder herinde, har behov for at være beskyttet, være lukket af. Så kan man gøre sådan her. Man kan også kombinere det sammen med, det går nok tilbehør, med en myggenet eller regnslag, så man kan få det hele pakket ind. Det var sådan set lige en grundforklaring omkring selve Josi Visme joggeren. Det vi gør her ved os, så det er så at kombinere det sammen med eDrive, for at have en motoriseret løsning, der gør, at man kan komme ud i det fri, uden at bruge nogle kræfter som hjælper eller familie. Så der er kommet motor i hjulene, er der kommet et joystick på. Og det fungerer egentlig bare ved, når det er på nu her, som det er nu, så kan jeg bruge den som en ganske almindelig jogger. Jeg kan løbe med den, hvis jeg vil det, eller jeg kan gå ud og gå en tur. Når der er glat underlag, så kører den egentlig bare super fint. Lige så snart man kommer ud på græs, eller man skal en tur i skoven, ud på stier, en tur til stranden måske, så det her med at have motorhjælpen gør en kæmpe fordel, når man skal ud og køre over længere distancer, så man ikke selv bruger kræfter og slider sig selv ned. Hernede ved hjulet, der er der en gul pæl. Der. Det samme med den anden side. Så slår man motoren til. Så låser den egentlig, fordi nu går man ind, og så lader man joysticket overtage styringen. En ting, jeg lige glemte at fortælle lige før faktisk, som også er en ret fed ting, det er, at der er affjedring på. Så når man er ude at køre, eller løbe en tur, eller hvad det er, så er der faktisk affjedring, så man hele tiden sidder godt, stabilt og trygt, kan man sige. Man får ikke de her hårde bump, man bliver hele tiden sådan lullet rundt. Det er en behagelig måde at komme rundt på. Nå, motoren, der sidder i hjulene, bliver styret af joysticket. Joysticket sidder her om bagved. Nu tænder jeg det lige en gang. Sådan der. Der kommer strøm ned fra den batteripakke, der sidder i tasken hernede under. Når jeg skal ud og køre nu, så tager jeg joysticket, kører det fremad, så kører jeg fremad. Tager det tilbage, så kører jeg tilbage. Skal jeg dreje til højre for eksempel, så tager jeg bare joysticket til højre. Skal jeg til venstre, jamen så drejer jeg til venstre. Så egentlig bare den retning, jeg skal hen i, det er egentlig bare det, jeg kører hen. Og det fungerer super godt. Der er cirka 15 km på en opladning, så det er egentlig bare med at komme derud. Josi Visme joggeren her, sammen med eDrive, kan selvfølgelig bruges både af privatfamilier, men det kan også bruges på institutioner. Og det er nok på institutioner, hvor man har mest behov for det her med at kunne justere den til forskellige personer, der skal ned i den. Hvis man skal have den med i en bil,
Det kunne være en kassevogn, det kunne være en privatbil. Hvis man skal have den med i en kassevogn, så kan man jo enten have den sådan her, hvis der er plads til det, eller man kan folde den delvis sammen. Nu viser jeg lige, hvordan man folder den delvis sammen, så man kan få den med ret nemt i en kassevogn, sammen med at man også har en kørestol med, for eksempel. Jeg slukker lige for motoren. Sætter den lige i frigear. Så kan jeg lige vise jer herinde. Selve ryggen herinde, hvis jeg lige trykker på de 2 paler, der er herinde i hver side, så kan jeg vippe selve ryggen frem. Den kommer ned. Der. Jeg kan få den helt ned. Sådan der. Så tager jeg frontpartiet. Der åbner jeg lige op her og her. Så er der en pæl i siden. Jeg tager fat i begge sider på en gang. Og lige vipper lidt op. Og så kan jeg egentlig tage fat her i næsehjulet. Og lige vippe den op. Når den er vippet op, så tager jeg pælen ved næsehjulet. Og lige piller det af også. Lige så har jeg den her. Så er der en vippepæl herovre i siden, og det samme er den anden side. Den vipper jeg. Så kan jeg lige folde det sammen. Og sidst men ikke mindst, tager jeg lige den her og vipper ned. Så låser jeg lige vippepælen igen der, fordi så kan jeg nemlig tage den op, sådan her, og så kan man egentlig bare køre den op på liften og tage den med i bilen. Hvis man skal have den med som privatperson i en bil, så gør man lidt af det samme. Der er det nok samtidig bare i forhold til at skulle løfte den op i et bagagerum, så er det nemmere lige at pille hjulene af, fordi så vejer den ikke så meget. Så jeg starter lige med her, hvis man er en privatperson og skal have den med i bilen. Tag batteriet ud, så vejer den lige 3 kg mindre. Strømstik, der er strømstik i hver side herom. Det piller vi lige af. Sådan der. Så er der en pæl lige herinde midt i hjulet. Den trykker man på og tager hjulet af. Og det samme gør man i den anden side. Sådan der. Så har vi hele joggeren lige her. Hvis man skal have den med i bilen, så tager man fat heroppe foran, på den her bøjle der her foran. Man tager fat om i ryggen herom, og så løfter man den op og putter den ind i bilen. Det her, det er cirka 18 kilo, 18-19 kilo, som man så tager ind i bilen. I forhold til, hvor meget den fylder, så fra ende til anden, den her mediummodellen fylder cirka 85 cm. Den er cirka 70 bred, og den er lige knap 65 cm høj. Så har man lidt en fornemmelse af, hvor meget den fylder. Det var egentlig det, jeg gerne vil vise for i dag. Nu er det egentlig bare at sige det her, få den foldet ud igen, motoren tændt og komme ud og nyde naturen.